Okay, nu skal vi se at arbejde med det her gis her, og vi har igen vores mapper herovre. Den arbejder med sådan et koncept, den kalder en default geodatabase, hvor den hver gang vi producerer et eller andet resultat via et værktøj, så ligger den resultatet i den her geodatabase, som er valgt. Og den ligger den automatisk i den kalder en default geodatabase, som ligger her. Nej, det er ikke. Den ligger et eller andet sted. Som regel kommer den herop, hvis man ikke har valgt en eller anden folder connection. Men vi kan sætte den her til at være den geodatabase, hvor vi får lagt alle vores ting. Og det gør vi ved at sige den make den her, lave den her til vores geodatabase. Så vil hver gang, at vi bruger et værktøj, så vil den automatisk foreslå det her som det sted, hvor den gemmer det. Og det er meget smart at have til at lave. Man kan også heroppe i geoprocessing, inde i det her, der hedder environments, der kan man selv opstille sit workspace. Og der kan vi se allerede det current workspace, det workspace, den automatisk refererer til. Der har den igen, fordi vi har valgt den her som default geodatabase, så er den automatisk lagt den ind. Og det er sgu meget smart. Det her Scratch Workspace, det er der, hvor den lægger alle sine midlertidige filer, og det kan vi bruge vores temp geodatabase til. Så alle de filer, som ikke de steder produceret, som vi skal bruge, men som er sådan nogle mellemregninger, de kommer nu hernede i automatisk. Det er meget smart. Det næste trin, det er, at vi skal herover i vores Table of Contents, det er derovre, hvor alle vores filer kommer til at ligge en gang, når vi henter dem ind og arbejder med dem. Den skal vi have givet en rummelig reference, altså en spatial reference. Det vil sige, den måde, den forstår, hvordan projektionerne skal være. Og det definerer vi herinde i koordinatsystemer. Og det, vi skal bruge, det er et projected coordinate system. Det er smart, når man arbejder med lokale områder, små, mindre områder, som for eksempel Danmark. Så er det her smart. Hvis man skal have store områder, kontinenter og den slags, så er det her geographic coordinate systems smart at bruge. Man kan komme ud for, at når man arbejder med nogle forskellige ting, at de har nogle forskellige projektioner, og det gør så samtidig, at tingene ikke ligger oven i hinanden, og det er der forskellige løsninger for. Men vi skal ind i Europa og finde det, der gælder for Danmark, og det vi skal bruge, det er ETRIS 89, og så den, der hedder zone 32 nord. Zone 32, det gælder for Jylland og Fyn, zone 33 gælder for Sjælland og Bornholm. Den her, når vi tilføjer den som favorit, så popper den automatisk op i vores favoritter, og så er den nem at vælge. Det her, det er vigtigt, at man får valgt det her fra starten, fordi at den bruger, hvis der er forskel i filernes, i de kort, man trækker ind og vil arbejde med, hvis de har forskelligt koordinatsystem, det er ikke sagtens, hvad de laver med forskellige koordinatsystem, så vil den, som de siger, on the fly, tage højde for det, og så vise dem rigtigt, fordi den ved, hvilken koordinatsystem det er, vi gerne vil arbejde i, så konverterer den automatisk det her, så det bliver vist korrekt. Det er meget smart at have defineret det. Også hvis man, alle de kort, man producerer, og alle de resultater, man laver, får automatisk det her kort reference her, så de ligger rigtigt geografisk, når vi skal bruge dem. Så det næste, det er, at vi skal rent faktisk have lavet, vi skal have noget input, så vi kan få de her, så vi kan få set noget, ja. Så vi kan få lavet nogle ting. Var det Ctrl-P? Alt-P. Alt-P.